fordomme har det med at stå i vejen for det magiske ved sport. Basketball tilhører dem, der dyrker sport. Om det så er 7 dage om ugen eller 1. Fordi basketball er for dem, der owner det. Det tilhører dem, der elsker det. Uanset hvad vi drømmer om, eller hvordan vi så ser ud. Vi definerer succes på vores egne betingelser i vores eget tempo. Vi tager kontrollen tilbage over alt det, piger kan. Jeg er her for at have det sjovt. Jeg er her for at blive taget seriøst. Vær med. Vær sammen. Uanset om jeg så vil være den bedste. Eller jeg bare gerne vil være her. Vær stærk. Modig. Uanset hvordan pigers sportslige succes ser ud, så er den en sejr for os alle sammen.